Mine venner, de vil ikke engang høre min uddannelse, fordi de er så misundelige på det. Når de sidder med en lang AP-aflevering, og jeg skal til et møde med en investor, så er det da klart, de hellere vil være mig. Hej, mit navn er Sofie. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle om, hvordan det er at gå på EUX på Niels Brock. På den EUX, jeg går på, hvor det er i iværksætteri, vi beskæftiger os med, så har vi vores egen virksomhed, som alt arbejde tager udgangspunkt i. Når vi er dansk, så skriver vi ikke bare en normal analyse. Vi skriver en pressemeddelelse til vores egen virksomhed. På den måde så er der meget mere mening med det arbejde, vi laver, fordi det er bygget op omkring noget praktisk arbejde. Altså, jeg sidder ikke og analyserer Tove Ditlevsen. Jeg sidder og laver noget arbejde, som er relevant for mig lige nu, som jeg kan se en mening med. Og det er super motiverende. Studiemiljøet er meget præget af det her iværksætter og handel og altså innovation og hele den her businessverden, som jeg personligt bare har hungret efter, siden jeg var helt lille. Jeg synes, EUX det giver mig mange muligheder i min fremtid. Jeg ved ikke, hvad jeg skal være lige nu. Men i og med at både får en studentereksamen og noget erhvervspraktik, så har jeg jo alle muligheder åbne. Så når min far og bedstemor og veninder spørger mig, hvad jeg skal være, så ser jeg bare Sofie Friis. Jeg skal jo se, hvor livet fører mig hen. Og hvis jeg bare gør mig umage i alle de ting, jeg beskæftiger mig med, så skal jeg nok ende det rigtige sted og opnå succes med det.